Melissa bliver dybt skuffet, da hun finder ud af, at hendes kæreste ikke vil have flere børn. Livet omkring de 30 lige om lidt. New sorbets with baking soda. Lights up your smile. Uanset hvor langt vi er kommet, kan vi altid komme længere. Global kommunikation. Pærer, der holder længere. Barbermaskiner, der barberer tættere. Hvis vi kan udvide din horisont, gavne den medicinske forskning, eller åbne dine øjne for nye oplevelser. Hvad kan så være bedre? Vi skal nok finde på noget. Philips, let's make things better. Er dit hår fint eller sensibelt? I dag ved vi, hvorfor håret bliver svækket. Det mister de naturlige ceramider, som sikrer dets styrke. L'Oréal har skabt Elvital med Ceramide R. Den første shampoo med Ceramide R, som trænger ind i håret og genopbygger strukturen. Med Elvital bliver fint og sensibelt hår som forvandlet. Det bliver stærkere, fyldigere, mere glansfuldt. Elvital med Ceramide er fra L'Oréal. Et stærkere hår med mere fylde. Se godt på dette hul. Det er ikke noget almindeligt hul. Dette hul er stort nok til at bringe dig i kontakt med hele verden. Alt hvad det kræver af dig er et greb i lommen. Nu kan du få en GSM-mobiltelefon fra en krone og et Tele Danmark mobilabonnement for blot 199 kroner. Men skynd dig ned i Fona. Sidste chance er den 29. juni. Så er Magasin på mærkerne med det helt store udsalg. Silkepudebetræk kun 1975 stykket. Stilline fra Gense minus 40%. Timberland sejlersko, også 40% rabat. Og meget, meget mere. Hele byens udsalg, nu i Magasin. I Rødovre, dog først 22. juli. Der findes en tandpasta med calcium og fluor, der hedder Colgate Caries Control. Den er ikke til at skyde igennem. Colgate Caries Control med fluor i stedet for huller. Dansk Tandlægeforening anbefaler brug af fluortandpasta. Nu begynder sommeren i Ude og Hjemme. Læs om festlige feriedage på Mallorca, om sommersjov på Mors, og mød de første kandidater til Danmarks dejligste mor. Ekstra i denne uge, 24 sommersider med kryds, quiz og krimi. Husk Ude og Hjemme, hele familiens ugeblad. Så er den her. Jakobs nye CD. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. En hammer, hammer dejlig CD. Jeg god for mere end to. Alle husstande i Danmark bør have en. Jeg kysser dig om lidt. Visse situationer skal bare tages med et smil. Og med ny Libras Invisible kan du føle dig helt sikker. Vingerne er blevet større, og de små kanaler gør, at væsken suges direkte ned i bindet, og du kan føle dig helt sikker. Et sikkert bind løser ikke alt, men det er godt at have. Du ved, du kan stole på Libras. Goddag. Jeg vil gerne se på en mobiltelefon. Ja, hvad prislejede de forestillet den? For langt kommer man for 1.800 kroner. Få en GSM-mobiltelefon for 25 øre og et Tele Danmark mobilabonnement for 199. Skynd dig op. Sidste chance 29. juni.